Så når du har fundet dig godt til rette, så må du gerne lige så stille begynde at fordybe dig, så du kan lukke øjnene og nyde den her dejlige luft og trække vejret rigtig dejligt afslappet. Og som vi har været i gang med i løbet af dagen, så tuner vi også ind her, mærker, at vi klinger ind og samarbejder med den energi, som er med os. At vi samarbejder med det her bevidste felt af energi. Og vi ligesom møder det fra alt i os, der resonerer med. Den del af dig, som mærker en eller anden genkendelse eller glæde, eller bare føler, at du er det rigtige sted, eller føler dig kaldet, at den del nu kan få lov at virkelig folde sig ud og blive lyttet til. Den del af dig, som har vidst, at du skulle noget med energien hernede. Den del kan få lov at fylde nu og virkelig møde det her sted sådan rigtig for alvor. Så vi har både det felt, som vi går i hele tiden, hvor vi er her nu som gruppe, der har begyndt at være i samklang med hinanden endnu mere. Og med det felt, vi har med der, med vores gruppe, så bliver vi nu bevidste om, at vi her møder den energi og bevidsthed, der er til stede på det her sted. Herinde i tunnelerne. Så herinde med udgangspunkt i dig selv, i dit eget inderste indre herindefra, hvor du ved, at du er lige her på rette tid og rette sted. Her kan du møde og hilse på den bevidsthed, der er til stede her, som hviler i disse gange, som en efterklang af alt det vidunderlige og utrolige, der skete dengang, da pyramiderne begyndte at indfinde sig her på jorden. Da mennesket begyndte at gå fra dyr til at skulle blive et besjælet væsen, skulle til at indtage sin trone, bære sin krone. Da vi skulle have støtten fra vores brødre og søstre ude i universet til at begynde at blive besjælet og beslægtet, rejse os i fuld sjæls bevidsthed i større og større inkarnation af mere og mere højfrekvent oprejsende energi. Det aftryk, der blev sat dengang med den intention om alt, hvad mennesket kunne blive til. Det fodspor, det fingeraftryk, vi møder her, det er stadigvæk nærværende til stede. At vi kan møde det og lade det resonere med vores hjertes glæde og huske alt det, som det er meningen, at vi skal være og bære. At vi lige her kan begynde at få prikket til og vækket kimen til en større hukommelse. At kunne huske alt det, det er meningen, vi skal blive til. Og alt det, vi kommer med. Det vi kommer af, det vi kommer fra. At det lige så stille bliver pustet
Der bliver pustet til flammen, så den flamme kan få lov at fylde mere og mere. Den indre vidsthed, hvor vi ved, hvad vi er og hvorfor vi er her. Hvad det er, vi er her for. Så disse gange og hele denne dal og alle disse sten, de har været vidner til, at vi har været i gang med at skabe en vision, en drøm om, hvad denne her smukke planet kunne blive til. Og den vision og den ønskedrøm, der blev kaldt ind i eksistens, resonerer stadig her. Og vi kan klinge med og få vores egne fornemmelser af, hvad det er, der er i udfoldelse, trods utallige krumspring. At vi kan åbne til at træde endnu mere ind. At vi indfinder os lige til rette tid og sted og bliver et bindeled imellem alt det, der var forudsagt, og alt det, som er ved at blive til endebragt. Og at vi kan stå og danne broen mellem himlen og jorden, imellem drømmene og det udlevede virkelige liv. Og at vi kan træde ind med vores helt unikke perspektiv, vores unikke nøgler, hukommelser, viden, erindringer og koder, så vi kan komme alle sammen ind og spille på hver vores toner. Og når vi klinger ind og bliver rigtig gode til at lytte og følge den indre streng, som trækker og guider og splitter nænsomt lige derhen, hvor vi skal være for at kunne træde i karakter lige når det skal være. Så ser vi, at alt nok skal falde på plads, som brikker i et kæmpe stort puslespil. Og at alt midt i kaos trods alt har den skønneste orden. Og med det kan vi samarbejde her og hjælpe med at bevæge den energi, som finder på plads og går i gang. Den energi, der er i bevægelse, og som vi kan danse med og hjælpe på vej i de dage, hvor vi er her på en fælles færd, hvor vi træder ind og udfører de ønsker, der er til, hvad vi kan bidrage med at hjælpe med at løfte og bære. Og hvor vi får gaver indad og udad, og alle er noget for hinanden, for sig selv og for det hele. Så vi begynder at forstå,
hvor vigtigt det er, at vi ikke skal konkurrere, men at vi skal dele, og at vi skal være fælles og uden kamp i denne her frembringelse af en verden i hjertets rige. En fredelig og højt bevidst verden med forståelse, og dermed uden både indre og ydre krige. Og med Julies smukke åbning ind i profetien, åbner vi til det sted, hvor det klinger i os hver især. Åbner til det sted, hvor din sjæl kommer først, og ikke kan lade være. Dit bevidstheds energifelt åbner sig og ekspanderer, åbner sig i kroppen og i feltet rundt omkring, og begynder stille at lyse magisk, initierende. I væggene, i tunnelerne, begynder energien nu at slå an, som små mikrolyn, der balanceret åbner sig og bliver stående. Fænger det an, aktiverer dit bevidstheds energifelt, som nu slår i gang. Aktiver belivet. Begynder at bringe dig på linje med den nye tids fællesbevidsthed i den nye version. Gør dig klar til at træde ind, til at kunne være støtte, samtidig med at det gør nytte for dig selv, og du får lov til at bære det for resten af dit liv, i dit perspektiv på den måde, der giver dig mest. Noget i dig ved, at det her det er dig, og noget i dig ved, at du har ventet på det her, og noget i dig har ventet på det her længere, end vi kan forstå. Vi giver det lov til at respondere, vi giver det lov til at træde med, imens du begynder at være en del af konstruktionen. Din hjerteenergi åbner sig frit, balancerer, åben til intelligensen, der kan meget mere, end vi på nogen som helst måde begriber her, hvor vi er. Stille bliver det aktiveret. Uanset om du mærker noget eller ingenting, er du med. Stol på feltet og energien, og lad det være det er i dit sted. Læn dig tilbage, læn dig ind i din modtagelige version. Ligesom at sætte dig ind i en vogn i Tivoli. Og lad dig føre. Åbner igennem din ryggrad, fra det mindste til det større. Lyset begynder at sprede sig igennem væggene i hele konstruktionen. En gammel struktur, der har været slukket længe. Bliver stille gentændt. Nogle steder er lyset stærkt, andre steder er det svagere. Der hvor det er svagere, bliver det justeret. Og vi sidder og støtter og hjælper ved at være fysisk manifesteret. Levende væsener, der vælger at være her bevidste. Med en tænding til vores dedikation, der ligger langt ud over den her inkarnation, der får lov til at synge med. Vores
intentionen forstærkes på tværs af tid og sted. Og det er din intention, helt personligt ind i din kerne, ind i din evighed, ikke nogen andres, ikke noget du spejler dig i med. Derfor slår det an helt rent, skaber en stille udfoldelse. Lyset bliver stærkere igennem væggene, hele konstruktionen. Stadigvæk nogle steder, der ikke går med, som får støtte og hjælp. Gamle bevidstheder fra fordomstider, som har bevæget sig ind i tunnelerne, begynder at blive opdateret. Portaler åbner sig, bevidstheder kommer ind, lysende bevidstheder fra andre steder. De kommer for at hjælpe til med genantændingen af fællesbevidstheden i det globale felt. Portalerne åbner sig i hele konstruktionen. De strømmer ind fra andre steder. Nogen kan du genkende uden at forstå. Mærker meningsfylden. Mere af konstruktionen lyser. Og dit felt begynder nu at blive aktiveret med de vibrationer, der kommer fra andre sider og andre steder. Balancer. Begynder at hjælpe din bevidsthed, som er her, med at folde sig ud, slippe forstyrrelsen, slippe det har aktiveret at være så forbundet til instinkterne, at det ikke har kunnet lade sig at gøre, og åbne til det større. Som det stille folder sig ud i dig, feltet bliver stærkere og lyser mere, så skifter hele konstruktionen gear. I steder, der ikke kunne følge med, lyser nu med, og vibrationerne stiger. De lysende bevidstheder flyder ind i de forskellige gradsfelter, de forskellige kulturfelter, de forskellige religionsfelter. Begynder at udligne, aktivere. Udligner, vi er rigtige, og I er forkert. Aktivere. Jeg er dig, og du er mig. Aktivere den fælles vej. Genkendelsen i hinanden. Fra det mindste til det største. Alt er med. Aktiveres i dig. Og begynder nu at åbne sig i de globale felter. Det er som om, at hårdheden smelter. Måske kan du mærke det i dig selv. Måske kan du genkende det i det globale felt. Selvom du ikke ved, hvorfor du kan. Giv det lov til at være det der. Er der noget helt andet, der åbner sig hos dig, så er det sandt. Så giv det plads og giv det lov. Stol på din bevidsthed, som ved besked om, hvad der er bedst, der viser sig hos dig lige nu og her. For dig og for det store hele. De lysende bevidstheder har nu fuldendt deres entré. Og jeg kan stille være vores felter stabilisere. Den lysende konstruktion spejler sig nu i det globale felt. Gør klar. Til at genstarte om et par dage. Og jeg kan stille være, spændingen bygger sig op.
spejlet åbner sig mellem konstruktionen og fællesbevidstheden, som vi kommer til at arbejde med de næste dage og gøre klar, så spejlingen bliver ren til genstart. Mærker i dig selv. Jo mere du arbejder med din opmærksomhed her de næste dage, desto mere får du med. I forhold til det hele tiden at mærke dig selv indenfra, og mærke dig selv først. Hele tiden have dig selv med i dine oplevelser. Du kan ikke gøre noget forkert. Du kan ikke gøre noget, så du ikke får det med, du kommer for her. Men jo mere du kan holde forbindelsen til dig selv, desto stærkere bliver din oplevelse. Trækker stille vejret. Lysende energisystem i hele konstruktionen begynder nu at aktiveres til der, hvor det bliver stående, så det ikke slipper igen. En test. Trækker stille vejret. Og slipper stille guiding kanaliseringen her for at glide over en stille stund uden ord.